Abu Morales Perlesen, som sammenligner mig med Hitler og nazisterne. Det er formentlig en eller anden, der bare sidder og laver gæt med borgermusikken. De kommer grueligt galt afsted. Det har vi også oplevet adskillige tv-kendiser. Lige pludselig så er de samme blevet venner med Brian Sandberg. Hvor var det altså bare godt. Så jeres eksempler gør, at du er bange for, at dine egne medlemmer skal gå ud? Jamen, jeg synes, der har været en kaskade af fadæser her igennem de sidste mange måneder, som er kommet til offentlighedens kendskab. Altså, det er dybt pinligt, når det løber ud igennem fingrene. Det er meget, meget private ting, der mange gange kommer ud. Så er man jo meget udsat, meget sårbar, så man skal være meget omhyggelig. Men mange politikere mener jo faktisk, at det her det er en måde at komme i direkte kontakt med vælgerne. Obama gør det. Ja, hvis du OK unge mennesker finder gamle skolekammerater eller private sidder og gør det, sådan som mange af mine folketingskolleger har gjort, når det løber ud igennem fingrene. Altså, jeg kan godt have en vis sympati for det, og egentlig også føler mig fristet. Altså, for eksempel, så sad jeg og tænkte, da jeg skulle have ind i morges, jeg var lige til den her røgmåtuddeling. Og så noget synes jeg, man skal holde sig fra, når det løber ud igennem fingrene. Hvis lige prøver at høre, hvad Helle Thorning-Schmidt siger, hvad hun kan bruge det til. Så jeg synes egentlig, det var et eksempel på, at vi brugte hinanden, mine venner og jeg selv, vi var i en form for dialog. Men hvordan kan det være, at I så går ind og siger, at til jeres medlemmer også begrænse brugen? Det vidste vi overhovedet ikke. Nu må vi trække i land. Altså, hun får gode idéer også. Altså, snyder du ikke dig selv? Og alt det der, det gider jeg simpelthen ikke.